Ja, vi arbejder med grupper, og vi har set filmen 8 Mile, som vi nu vil arbejde med. Og vi starter med at præsentere en teoretiker, Mustafa Sarif, som har dannet 4 definitioner af, hvad der karakteriserer en gruppe. Og den første, det er, at medlemmerne de er fælles om et eller flere motiver for målet i gruppen. Og de motiver de bliver bestemt af, hvilken retning gruppen den bevæger sig i. Og det andet, det er, at medlemmerne de udvikler et sæt normer, som afstikker de grænser, som den gensidige respekt og forhold, der kan etableres i gruppen. Og det tredje, det er, at det samspil forudsættes stabiliseres et sæt roller og gruppen på grund af fælles kendetegn. Og den fjerde, det er et netværk af gensidig tiltrækning udvikles på basis af, at medlemmerne kan lide hinanden eller ej. Og så vil vi gerne snakke om, hvilken type gruppen er i filmen, altså Rabbits gruppe. Og der har vi sagt, at det er en primær gruppe, fordi at det er en flok kammerater, som har et stærkt bånd, og de er en flok tætte kammerater, og de har det godt sammen. Den anden gruppe i filmen Eminem, det er Free World, og der har vi sagt, at det er en uformel gruppe, fordi de fungerer som en bande, og ikke som en flok kammerater. De har ikke det der kammeratbånd, som de har i Rabbits gruppe. Opbygningen af grupperne, der er der, at Free World, de er mere præget af hierarki, og lederen af deres gruppe er sådan mere, bestemmer meget mere i forhold til i Eminems gruppe, hvor Future han er sådan lidt mere en del af de andre, og ikke er så hævet over de andre. Og så har vi snakket om prototypen i de 2 forskellige grupper, hvor prototypen i Rabbits gruppe, han ville være god til at rappe, og han ville være respekteret i deres miljø, og han er en person, der vil have succes for sit talent. Og så har vi sagt, at prototypen i Free World, det er en person, som skal have respekt, og han skal have penge, og han skal være dygtig til at rappe. Men den der form for respekt, den er ikke helt den samme, som vi vil forvente i Rabbits gruppe, fordi den vil være respekt i form for frygt, altså vold og sådan noget. Det vil være en respekt på en anden måde. Ja. Ja, og så er der jo 4 gruppemedlemmer i gruppen. Og den første person, det er Future. Og når man tænker på Future, så kan man tænke, at han bruger noget, der hedder spejljeje. Da han har så meget overskud, og egentlig ikke rigtig passer ind i gruppen, fordi han er ligesom meget mere højere rangeret end de andre, og har meget mere respekt af andre folk i byen og sådan nogle ting, og det hele taget i filmen. Så er han ligesom sammen med nogen, som ligger længere nede end ham, for at få deres bekræftelse, samtidig med, at han kan bidrage med en masse dem og få dem ind på nogle klubber osv. Og det har noget at gøre med hans selvopfattelse, og han forstår sig selv som en meget forstående person og lyttende, og dermed får han de andre i gruppens bekræftelse. Og så er der en person, der hedder Cheddar, som er hvid, og derfor så er han meget lavt rangeret i miljøet i filmen. Han ligger meget langt fra prototypen, da han både er hvid, og så han formuleringsevner, de er ikke lige de bedste, og han er meget sådan fjollet i gruppen, og måske ikke lige med den bedste situationsfornemmelse. Og Cheddars behov i gruppen, det er egentlig bare socialt samvær, og at prøve på at opnå en smule respekt på diverse grupper. Og så i det hele taget bare det at være en del af en gruppe og være sammen med hans venner. Og så er der Little Tick, som er gruppens kloge fyr, og han ligger også rigtig langt med prototypen, da han slet ikke passer ind og overhovedet ikke opfylder de mål, som gruppen har. Men derfor bliver han stadigvæk accepteret i gruppen. Og så er der hans bror, som hedder Shorty, som egentlig er en total modsætning, der egentlig nok passer bedre ind i gruppen, da han er sådan en rapper og kan godt lide alle de ting, som de andre også kan, eller man skal sige. Og han er ligesom den der sjove og bløde fyr i gruppen. Og han får egentlig også bare sit sociale behov opfyldt i gruppen ved at være sammen med sine venner, og vil rigtig gerne opnå succes. Og så er der jo hovedpersonen B-Rabbit, og han er den person, som de andre personer ser rigtig meget op til, fordi han er ligesom den i gruppen, der har talentet,
og er midtpunktet i gruppen. Og han støder sig ind i en konflikt på et tidspunkt i filmen mellem ligesom det, man selv forventer, andre forventer, det er, at de andre i gruppen forventer en del af ham. Og der er også, intrarollekonflikt med Rabbit, da Future, som jeg snakker om tidligere, presser ham til at gøre noget, han ikke er klar til. Så han melder ham til nogle konkurrencer, som han egentlig ikke har lyst til. Og ham og det hele taget de andre i gruppen forventer mere af ham, end egentlig han har lyst til. Men det, som B-Rap alligevel opnår ved at være i gruppen, det er, at han hele tiden får bekræftet, at han har talent i gruppen, da alle de andre godt ved, at ja, han har stort talent. Han er dygtig. Ja. Der er lige en ting ved Future. Der har vi valgt at sige, at han er lederen i gruppen. Altså han er uformelt valgt som leder i gruppen. Yes. Og han er ikke udpeget, Nej. hvilket indebærer uformelt leder i gruppen. Og det er heller ikke sådan, at han bestemmer over dem eller noget, men Nej, men han er lidt... det kommer bare tydeligt frem, for det er ligesom ham, der har fået dem til at komme frem på klubberne og sådan noget. Ja. Ja. Og det var også det der spejl vi snakker om, det er noget, der er lavet af amerikaneren Charles Cooley. Ja. Det er ham, der er sociologen bag. Yes, og jeg vil gerne snakke lidt om gruppen. Jeg vil gerne lidt med mod midten. Jeg vil gerne snakke om gruppen. Altså B-Rabbits gruppe. Der er umiddelbart ikke nogen sanktioner i gruppen. Der er ikke nogen konsekvens, hvis de ikke er en dygtig rapper, hvilket man kan se ved for eksempel Cheddar. Dermed er konformiteten meget lav. Så er der in-group og out-group. Det er sådan to grupper, der er mod hinanden. Og for at der kan være en egen gruppe, så skal der også være en fremmed gruppe. Og det viser de to grupper i filmen også, hvor vi har egengruppen, det er Rabbit-gruppen, og fremmedgruppen, det er Free World. Og så har vi lydighed. Et sted, hvor vi ser lydighed, det er på B-Rabbits arbejdsplads, hvor at han til at starte med hele tiden finder på undskyldninger. Men så til sidst, så bukker han under for chefen, altså autoriteten, og så tager han det ligesom på sine skuldre. Og ja, alt i alt, der har vi en gruppe, hvor lederen, det er Future, og den usikre, og sådan lidt fanen af dem alle sammen, det er Cheddar, og den malplacerede i samfundet, det er Lil Tick, den sjove fyr og den bløde fyr, også malplaceret. Det er Shorty, og til sidst så har vi B-Rabbit, som ender med at ligesom, eller faktisk hele vejen film igennem, er gruppens samlingspunkt. Udadtil virker gruppen ikke særlig stærk, blandt andet på grund af Cheddar og Rabbit, som er hvide. Og dermed bliver der ligesom set ned på dem i det samfund, de lever i. Ellers virker de som en meget useriøs vennegruppe, bortset fra slutningen af filmen, hvor at Rabbit modbeviser dette, og viser, at viser hans ambitioner, og viser hans talent, og han gerne vil videre. Så alt i alt så får vi en gruppe, hvor båndet er meget stærkt, og på en måde så alle sammen malplaceret i samfundet undtagen Future. Men som sagt, så har han det der spejl så han hænger ligesom ud med den der gruppe for at få bekræftelse af sig selv, hvilket han ikke kan få med nogle af de andre grupperinger. Ja, skal vi redegøre meget kort. Yes, vi har set et gruppeklip, og i gruppeklippet, det var så et eksperiment, der foregik på en skole, hvor en flok elever, de får at vide, at de ikke må spise nogle kager, hvor det er alene i et klasselokale. Men så kommer deres lærerne og spørger, om de ikke vil have en kage, og så ender de med at alle sammen spise en kage selv alligevel. Ja, og gruppen det er en sekundær gruppe, altså det er en klasse, hvor børnene de er placeret sammen. Og børnene de bliver altså lidt påvirket af en autoritet, altså læreren i forsøget, hvor de ikke skal spise de her kager. Og det er der også i form af lydighed, selvom de ikke har lyst til at tage en kage, fordi de har fået at vide, at det må de altså ikke. Så siger autoriteten, at det må de altså gerne, og derfor bliver de altså lettere påvirket af autoriteten og ender med at gøre det. Og børnene de bliver også påvirket af gruppen, fordi der er jo nogle af børnene, som stikker mere mod ikke at spise de kager end andre, men alligevel, når de andre siger, at de gerne vil have et stykke kage, så følger de andre trop, og dermed så ser vi også en form for gruppepres i klippet. Ja, og så skal vi lige snakke om, altså hvilke sammenhæng der er mellem vores gruppeklip
og vores 8 Mile film, sådan socialpsykologisk set. Så man kan se både klippet og filmen, så er ens gruppe meget at sige. I filmen kan man se, hvordan deres mål om penge og succes påvirker gruppens medlemmer meget. Blandt andet til at rappe og slås, fordi det er det, som der skal til for at opnå gruppens ønsker og motiver. Alle står sammen og gør det, der er nødvendigt, grund af gruppens mål. I klassen kan man se det samme mønster, eftersom der er nogle af børnene, der gerne vil have en kage, men fordi størstedelen af gruppen ikke ønsker det, så bliver der ikke taget nogen kage, før læreren kommer. Da læreren kommer, og en af eleverne begynder at tage en kage, påvirker det de andre børn, og så følger det ligesom strømmen, fordi at autoriteten har sagt, at de gerne må. Hvilket man også godt kan se i filmen, hvor at, som sagt, Be Rabbit bukker under for chefen. Ja, og i klassen, der er det læreren, der nok er den kloge, fordi at, det er læreren og dermed autoriteten, og så selvom læreren i den tilfælde ikke rigtig har ret, så bukker de stadig under. Og det kan så i sidste ende perspektiveres til Stanley Milgrams forsøg om lydighed, hvor man kan se, at selvom forsøgspersonerne ikke har lyst til at udsætte andre folk for smerte, så gør de det alligevel. På grund af lægen. Ja. Og Ja, videnskaben. fordi han er autoriteten.